Hej, velkommen til et adventure map, jeg fandt. Der er nogen, der har sendt til mig, fordi de rigtig godt kan lide den her. Nå, mit rigtige navn er Sebastian. Snod jeg. Undskyld, hvis I er sure. Skriv ned i beskrivelsen, please. Hvis der er noget andet, så skriv det bare. Så går vi bare i gang. Starter med velkommen til det dødelige hus. Regler, det lyder ikke så godt. Ingen hack, ingen snyd, kun survival. Det tror jeg godt vi kan. Du må ikke smadre klodser. Satans. Ha' en god tur. Hvor fanden skal man komme væk? Lækkert. Snupper jeg lige. Gud, hvad der er inde i de rum overhovedet. Hvad fanden? Så trækker i det. What? Shit. Nej, jeg vil ikke dø. Nej. Ej. Fuck. Det mand. Nå. Hvor er det map ligger? Nå. Fanden er jeg ham her? Jeg var sådan assassin før. Ses. Laver et til, hvor det nok skal blive bedre.